I nat blev skadestuen på Odense Universitetshospital, her bag ved mig, altså stormet af op mod 70 unge mænd, bevæbnet med køller. Angrebet er usædvanligt groft, men trusler og vold på hospitaler, også fra bandemedlemmer, er langt fra usædvanligt. Og det har fået hospitaler over hele landet til at øge sikkerheden. Mette Toftdal viser nogle af de foranstaltninger, som man har taget på Viborg Hospital. Ja, har du haft ringet til vagtlægen? Vi har fået sat ekstra flugtveje op, døre ud i det fri, så man kan komme ud, man ikke bliver fanget i en krog. Og derudover har vi fået sat videokamera op. Ligesom på mange andre hospitaler er de ansatte også blevet udstyret med alarmer. Som man ganske diskret kan trykke på, og når man trykker på den, så går der en alarm i gang. Så ude i afdelingen på display står der overfald, så alle kollegaer ved, at der er en person, der er truet. Her på Bispebjerg Hospital har man også skærpet sikkerheden. Altså det her glas, det er skudsikkert og brudsikkert. Vi kan faktisk hele tiden se, hvis der rører sig noget derude eller noget ballade under optræk. Og så har vi det her gitter her, vi kan køre ned, så vi virkelig kan forskanse os, hvis det er nødvendigt. Utilfredse patienter og pårørende, rivaliserende bander og psykisk syge patienter får også Aarhus Universitetshospital til at prioritere sikkerheden i den kommende skadestue. Vi vil have mulighed for, at vi kan låse dele af hospitalet af automatisk, hvis der bliver behov for det. Igen i skadestueområdet, hvis der er nogle risikopatienter, så vil de kunne komme ind i lokaler, hvor der er to udgange, så personalet kan slippe ud derfra. Vi oplever det jo hver uge, at der kommer potentielt voldelige eller udadreagerende patienter. Også her på Rigshospitalet ved sygeplejerskerne, hvordan truslerne fra patienter og pårørende kan lyde. Jeg ved, hvor du går hen, når du er fri. Jeg venter på dig ude foran Rigshospitalet. Det kan være håndbevægelser, som gående sådan her, eller som jo absolut signalerer noget, der er rigtig, rigtig ubehageligt. Og nogle af sygeplejerskerne på Rigshospitalet har valgt, at deres efternavne ikke længere skal stå på deres kitler. Fordi der er nogen, der er utrygge, og specielt dem, der har meget specielle efternavne. Ifølge Dansk Sygeplejeråd er det ikke flere vagter, som løser problemet. Så det er meget vigtigere at arbejde med elementer, som kan give en reel tryghed, som for eksempel overfaldsalarm og muligheder for at låse af. God aften, sygehusdirektør Jens Peter Stensen. Det er dit hospital, dit sygehus, der blev angrebet i nat af 70 mænd bevæbnet med køller. Har det fået dig til at skærpe sikkerheden? Altså først og fremmest må jeg sige, at det er jo en helt usædvanlig begivenhed, som er håndteret meget, meget flot af personale og politi. Ved ikke at eskalere situationen, men prøve at holde den i ro. Og det er nok det, der er det vigtigste i denne her situation. Det vi gør, det er, at vi gennemgår alle de sikkerhedsprocedurer, vi har, og de muligheder, vi har for at lukke bygningen af på forskellig vis. Og vi styrker så med nogle øjne og nogle ører, nogle portører på nogle områder, hvor der kunne være nogle adgang, som vi så låser af, men jo så indimellem skal låse op. Men altså et par ekstra portører her der, som passer på, at dørene er låst ordentligt. Er det det, der skal til for at sikre, at sådan et angreb her ikke sker igen? Det vi så gør, det er, at vi i samarbejde, vi har haft møde med politiet i dag, det vi så gør, det er, at vi gennemgår hele bygningen inden for de kommende par uger, med henblik på, om vi på forskellig vis kan øge sikkerheden ud over det, der allerede er i bygningen på en hensigtsmæssig måde. Men det bliver jo lidt... Kan man overhovedet sikre et hospital? Den tanke er jo interessant her mod en gruppe, der angriber på den måde, som man så i nat. Det bliver jo meningsløst, hvis vi skal gøre en skadestue til en fæstning og have en mindebro hver gang en patient vil ind. Men vi bliver nødt til at være mere bevidste omkring, hvornår vi lukker bygningen af. Og det kan godt være, at vi vil lukke den lidt hyppigere af og på lidt tidligere niveau og have nogle procedurer der. På et lidt lavere niveau, end vi måske har haft tidligere. Men grundlæggende handler det om at håndtere det sådan, som personalet også gjorde i nat, og politiet gjorde, prøve at holde roen så langt som overhovedet muligt. Fordi vi skal fungere som sygehus, og vi kan ikke være en fæstning. Tak skal du have, sygehusdirektør Jens Peter Stensen fra Odense Universitetshospital.